Hej derude. Så jeg har sat mig ned i dag på min gåtur, for jeg vil give jer en lille opmærksomhedsøvelse. For hvor tit husker du på dig selv? Hvor tit husker du sådan rigtig på dig selv? Sådan helt inde. Så jeg kan godt til tider have rigtig travlt. Og det ved jeg, at der er flere derude, der også godt kan. Og jeg kan rigtig, rigtig godt lide at have travlt. Men jeg skal huske mig selv. Så måske der, hvor du sidder eller er lige nu, har du måske mulighed for at lige gøre dig selv mageligt i et par minutter. Hvis du altså føler, at du har brug for det, måske har du ikke brug for det lige nu. Men så kan det måske være, at senere på et andet tidspunkt, at denne her lille øvelse måske kan give dig noget. Så jeg vil give dig en mulighed for at komme ind i dig selv. Og det kan være 2 minutter, det drejer sig om. Det kan være 5, det kan være længere. Det skal være lige så længe, som du føler, du har brug for det. For at give dig den fortjente ro, som du har brug for. Så hvis du ikke nu har slukket for din mobiltelefon, jeg sikrer dig, at du ikke bliver forstyrret. Så prøv at sætte dig behageligt til rette. Så det jeg gør, som du måske kan gøre. Jeg lukker mine øjne. Eller også så lader jeg dem bare stå blidt og roligt på klem. Hvis omstændighederne der, hvor du er lige nu, ikke kan, at du lukker dine øjne. Så trækker jeg vejret dybt. Og lander lige i min stol. Så bringer jeg opmærksomheden ned til mit hjerte. Og sætter min hånd foran det. Så jeg mærker kontakten mellem min hånd og mit hjerte. Så sidder jeg her et øjeblik. Så jeg søger ned til området omkring mit hjerte. For det er i hjertet, at sandheden findes. Det er i hjertet, at du lever. Så har du tid til at søge ned i dit hjerte. Har du tid til at bringe opmærksomheden helt ind? Bare for en stund. Som jeg sidder her, hånd på hjerte. Igen. Jeg har opmærksomheden på vejrtrækningen. Mærker jeg, hvordan jeg kan komme ind i mit hjerte. Så jeg stiller mig ind. Måske kan det hjælpe, hvis du forestiller dig en dør. Og du åbner døren, og så træder du ind. Du står her, ind og sidder dit hjerte. Kig dig omkring. Kig dig op. Kig dig ned. Kig dig rundt. Det kan godt være, at du bliver generet af nogle lyde. Der kommer nogle lyde. Men jeg kan ikke slukke for lyden. Så registrer lyden. Vid den er der. Og vend så igen tilbage
at lyde, de kommer og går. Og vi kan ikke slukke for dem. Vi kan ikke slukke for fuglene. Eller vinden, der blæser. Stå her nu og kig dig omkring. Se om der kommer noget til dig. Er noget, der åbner sig for dig. Hvordan ser det ud? Hvilken farve er herinde? Tag så en dyb vejrtrækning og fyld hjertet op med ilt. Og mærk den ro, der er omkring dig. Omkring dit hjerte. Måske har du lyst til at blive her. Hvis du har det, så gør det. Hvis ikke du har tid til mere nu, så er det også okay. For du har været inde i dit hjerte. Og måske kan du lave øvelsen igen senere i aften. Senere på et andet tidspunkt, hvor du har mere tid. Så igen til hjertet. Tag afsked med hjertet. Afsked med hjertet. Træd ud af døren. Og vend igen. Ud på den anden side. Hjertet er fyldt op. Opmærksomhed på dig. Og når du er klar til det, så vender du bare igen. Langsomt. Tilbage. Så det var alt, hvad jeg havde at byde på i dag. Og så prøv lige at spørge dig selv en gang. Hvor tit husker du på dig selv? Så kunne du godt tænke dig at vide noget mere om det der rum. Hvordan jeg får indgår helt ind i kroppen. Så kan du tjekke på min hjemmeside. evesjernsen.dk. Så kan du finde meget mere. Så husk dit hjerte. Husk dig selv. Husk dig selv på at tage et par dybe vejrtrækninger en gang imellem. Så du rigtig kan mærke dig selv. Tak fordi du lyttede med.